Middelalderen i Danmark er rasende interessant af en masse årsager selvfølgelig. Men især fordi den på en gang er så utrolig fjern og fremmed og langt væk og mærkelig og underlig. Og så utrolig tæt på og så utrolig forståelig. Vi kan genkende fantastisk meget i middelalderen. Men der er også en masse sider af den, som er vildt anderledes i forhold til den verden, vi er vant til i dag. Det er lidt som at kigge tilbage på sig selv som 3-årig i virkeligheden. Den er interessant, fordi den er der, og den betyder noget. Den har været med til at forme os i langt, langt højere grad, end de fleste sådan går rundt og er bevidste om. Men samtidig så at det er også længe siden. Det er 500 år siden, den sluttede. Og der sker fantastisk meget i middelalderen. Vi har jo nogle billeder, nogle opfattelser i middelalderen, som baserer sig på populærkultur, på tegneserier og film og computerspil og romaner osv. osv., som jo tit og ofte ligner virkeligheden, men som meget, meget sjældent er virkeligheden. Så det der med at gå på opdagelse i noget, vi alle sammen er så fortrolige med, vi har jo alle sammen de der indre billeder, man siger middelalder, og bing, så har vi de der indre billeder af høje tårne og drager og ridder i panser og plade og tøsebørn bundet til træer og så videre og så videre. Og så gå ned i det og prøve at finde ud af, hvad er virkeligheden i det her? Og det sjove det hele er, når man gør det, så der er altså lige så meget eventyr, som der er i eventyrversionen af middelalderen. Den er stadigvæk utrolig spændende. Den er stadigvæk utrolig vedkommende. Hvem kunne jeg have tænkt mig at møde i middelalderen? Jamen, der er jo selvfølgelig dem alle sammen, selvfølgelig. Altså, det ville være vanvittigt interessant at møde Valdemar Atterdag eller Margrethe den Første, eller sidde med ved bordet med Svend Knud og Valdemar. Men skal man vælge en, så må det nok blive Christian den Anden. Der er vi oppe i slutfasen af middelalderen, men Christian den Anden er jo en utrolig kompleks figur. Han er et vanvittigt interessant menneske, og han er på mange måder en af de mest visionære skikkelser, vi har i hele Danmarks historie. Han har et lovgivningsapparat, der er århundreder forud for sin tid, som har nogle humanistiske påvirkninger, vi ellers skal frem til oplysningstiden til 1700-årene for at genfinde. Og der kommer ikke ret meget ud af det, fordi han er forud for sin tid, og det vil sige, at det hele bliver jo slettet og visket ud, da Christian den anden bliver afsat og puttet i fængsel. Så annullerer man alle de der sjove påfund, han havde fået. Men han er altså, han har virkelig fat i noget. Han er i den grad en fremtidens mand. Så jo, Christian den anden ville have været rigtig interessant at møde. Om der er nogen, jeg er glad for, jeg ikke mødte? Ja! Der kan jeg jo næsten svare det samme. Dem alle sammen. For det første er det ikke til at vide, hvad de kunne gå hen og smitte en med af mærkelige infektioner og ting og sager. For det andet, så de er lidt mærkelige i hovederne alle sammen. Men der vil jeg faktisk igen, hvis vi skal vælge en, vælge den samme. Det er stadigvæk Christian den anden. Fordi som sagt, han er en meget, meget kompleks skikkelse. Og som regent, som lovgiver, der er han progressiv og visionær. Men som menneske, der er han jo en underlig lille forkrøblet mand. Han er hævngerrig og skrupelløs, og hovederne sidder virkelig, virkelig løst, når han er i nærheden. Så jeg er ikke sikker på, at jeg ville have haft mod til at møde Christian den anden. Jeg ville ikke slippe levende fra det.